Yes. Og kemiaflevering den 2016, den 16. i 10. Opgave 3 produktion af yoghurt. 1. Forklar, hvorfor man anvender højpasteuriseret mælk til produktion af yoghurt. Ved at varme mælken op til de her 85 grader, der sikrer man, at langt de fleste smitfarlige bakterier de dræbes, og man forlænger dermed yoghurtens holdbarhed. Giv en mulig forklaring på resultaterne vist i figur 2. Den her figur. Man kan se ud fra figur 2, at jo højere temperaturen kommer, jo hurtigere forløber processen. Det vil sige, at mælkesyrebakteriernes enzymer fungerer bedre ved 40 grader end ved 35 og 30 grader, da man ser, at bakterierne har mindsket pH-værdien med 2 inden for 8 timer med 40, og henholdsvis 11 og over 15 timer med 35 og 30 grader. Det vil sige, at enzymerne har bedre mulighed for at mindske aktiveringsenergien ved 40 grader. Derfor kræver processen ikke lige så meget energi, og dermed forløber processen hurtigere. Altså afhænger enzymaktiviteten af temperaturen. Ja. Så skulle vi beregne stofmængdekoncentrationen af mælkesyre i en venlig opløsning med en pH-værdi på 2,46. Og der bruger man den her formel, hvor man siger pH lige med en halv pKs minus log til koncentrationen af S. Og vi kender pH, vi kender pKs, så sætter vi den til x og solver for x. Så får vi 0,87, og det er altså mol per liter, fordi det var koncentrationen, og det var stofmængden. Godt. Forklar, hvilke egenskaber aminosyrenes sidekæder skal have for at virke som puffer. Jamen altså, aminosyrenes sidekæder bliver nødt til sådan at have en basisk virkning, altså at de kan optage en hydrogen for at få pH-værdien til at stige. Det er deres virkning. 5. Forklar i hvilket pH-område polypeptidet har ladninger, som vist i figur 3a. Her og her. Og det er altså, så kigger man på de her bjergdiagrammer og ser, at eller man kan se ud fra bjergdiagrammet, at polypeptidet har et pH-område fra 9, omkring cirka 9, til 12,5, omkring der. Og det var så ved lysins sidekæde, og glutaminsyrens sidekæde, der er der altså fra cirka 2,5 til omkring 6 pH-værdi. Ja. Alger og bioenergi. Redegør for, hvorfor øget tilførsel af carbondioxid til vækstmediet kan øge væksten hos alger. Og det kan altså øges på grund af fotosyntesen, altså at planterne får solenergi, får CO2 og får vand, H2O. Og så får det altså sukker, C6H12O6, og ilt, producerer sukker og ilt, hvilket altså sukkeret gør, at de vokser. Og når man tilføjer noget på den ene side, det er altså vores CO2 her, man tilføjer kuldioxid eller carbondioxid, så skubber det ligevægten til højre. Og det kaldes altså Le Chateliers princip. Ja. Og det er altså derfor, at når man tilføjer noget på den ene side, så øger det væksten på den anden side. Derfor, ja. Godt. Opskriv ligevægtsbrøken for reaktionen 1. Reaktion 1, det er den her. Argumenter for, at når der tilføres carbondioxid, vil koncentrationen af hydrogenkarbonat stige. Ja, og her der skal man huske, at liquid, altså H2O i det her tilfælde, ikke skal være med i brøken, så den kommer altså til at hedde H2CO3 over CO2 er lige med ligevægtskonstant.
Og det er altså igen det her med, at når der tilføres carbondioxid, så skubber den til ligevægten igen til højre, så der bliver dannet mere hydrogenkarbonat. Og det er altså igen det her Le Chateliers princip. Ja. 3. Bestem hvor stor en del af carbonsyren der findes som hydrogenkarbonat i vækstforsøgene ved pH 8. Benyt eventuelt bilag 3. Og her, og ja, det er så det samme som K2 her. Og det har jeg opstillet her, hvor man kan se, at H2CO3, altså ja, hydrogenkarbonat, den er herover, og HCO3 minus og CO3 minus. Og der kan man så kigger man på pH-værdi 8 og ser hvor stor en del af det hvor stor en del har molekylerne hver især addert hver især i væsken her. Og der er cirka 6% H2CO3 her, fordi at det er her den skiller, ikke? Og så er resten, fordi det er lidt ligegyldige mængder af CO3 minus, der er her, så resten må være de 94%, som er HCO3 minus. Yes. 4. Forklar resultaterne af vækstforsøget vist på figur 3b. Og her har vi altså procent per dag, altså vækstrate, og det er altså de her prikker. Og her har vi algetætheden, og det er altså kilo vådvægt per kvadratmeter. Og her har vi tilvæksten i biomasse, altså gram vådvægt per kvadratmeter per dag. Og her kan man altså se ud fra væksten, at jo lavere algetætheden er, desto mere procent kan de lave per dag. Og i det her tilfælde, så hvis algetætheden er 1 kilo vådvægt per kvadratmeter, så har den altså en algevækst, en vækstprocent på 10%. Og det er cirka 150 gram. Og det er klart den, der producerer mest i forhold til, hvor meget der er i forvejen. Og så herover ved 2 kilo per kvadratmeter, der bliver der produceret cirka 7 procent og omkring 170 gram. Og det ser ud som om, at der er meget her, men det ser ud som om, at der bliver produceret meget her, men det gør der ikke i forhold til, at der er dobbelt så meget algetæthed, som der er her. Her bliver altså produceret lige under de 300, men selve vækstprocenten er kun på 5, som man kan se ved den der prik. Og hernede, der er det jo gået fuldstændig galt, hvor vækstprocenten kun er på 2 og 1 omkring der, og under 100 gram. Og det kan altså skyldes, at algetætheden har været for tæt her, og dermed har sollyset for eksempel ikke kunne komme ned til de nederste alger, så de kan forårsage, eller så de kan lave fotosyntese. Det har kun været de øverste alger, der kunne gøre det, og dermed har vækstprocenten altså ikke steget specielt meget, eller er vækstprocenten ikke så høj. Og det er altså også derfor, at den her er så høj, fordi der er masser af plads, og der er masser af lys, så de kan få energi fra solen. Og man kan altså se her, at procenten laver lidt en omvendt, eller en negativ eksponentiel vækst. Ja, det var så ikke. Jo. Hvilket altså beskriver, at jo højere algetætheden er, desto lavere er procenten per dag af vækstratet. De er altså omvendt proportionale.
Øhm, ja, okay. Så skal man diskutere udnyttelsen af marine makroalger som en del af fremtidens energiforsyning i forhold til udnyttelsen af landbaserede bioenergikilder. Jamen, for det første, så er det meget nemmere. Du behøver ikke at gøre noget. Du skal bare have algen i noget vand. Du skal ikke høste, du skal ikke så, du skal ikke pløje, du skal bare lade det gro af sig selv. Det kræver intet arbejde, som sagt. Og man forurener intet nærmest i forhold til, når du skal hente det igen. Men du skal ikke bruge de store traktorer til at høste osv. osv. Dermed sparer du energi og penge, og du sparer også plads ved at du kan lægge det, du kan have et område i havet, hvor du producerer de her alger, og dermed kan udnytte landpladsen til noget mere praktisk eller noget andet generelt. Så der er mange fordele ved det.